Lige for tiden har der været meget debat om ytringsfrihed, så nu har vi fundet 2 eksperter, som skal fortælle lidt om det. Hej og velkommen til debatshowet om ytringsfrihed. I dag har vi besøg af Nina Bengtsson, som er forsker i ytringsfrihed på Københavns Universitet. Og her har vi besøg af Laura Friis, som er professor inden for menneskerettighed. Laura, du er tilhænger af ytringsfrihed, og du mener, at den skal bevares, som den er. Ja. Og Nina, du går inden for ytringsfrihed, men du mener, at der er ulemper ved det. Ja. Okay. Hvilke ulemper mener du, der er inden for ytringsfriheden? Det er lovligt at ytre sig religiøst og racistisk. Men hvis jeg nu ytrer mig om noget, og hvis nu siger, at Laura hun ikke synes, at det var okay, det jeg sagde, og hun forsøger at skyde mig, så får hun 4 måneders fængsel. Og det synes jeg ikke er nok. Jeg synes, at hun skal have længere tid, fordi hun faktisk forsøger at skyde mig. Og det er ikke okay. Laura, hvad er din holdning til det, at Nina lige har udtalt sig? Jeg synes, at 4 måneder det er en hård nok straf. Man skal bare have den. Der må ikke være nogen undtagelser. Selvom at den, som har ytret sig, at folk holder med den person, så skal man stadig have straffen. Du sagde, at du synes, at de skulle have en længere straf. Hvor lang tid synes du, så straffen skal være? 1 år. Så du mener, at fordi man har prøvet at gøre noget, som mislykkedes, så skal man sidde i fængsel i 1 år? Du har fat i noget her. Hvad siger du til den?